Apropos baby, så kunne det være, at vi skulle tale lidt om, hvad vi gør. Er vi sikre på, at vi overhovedet har lyst til at bytte? Så du siger, at du ikke vil bytte? Jeres æg er byttet om med et andet pas. Okay, men hvem har så vores barn? Skat, pas nu på babyen. Det er jo ikke engang min baby. Hele mit nervesystem er i total ubalance nu. Ved du hvad? Der er bare nogle gener, der ikke skal reproducere. Sådan er det. Var hun så slem? Hun er en dobbeltdøber, skat. Det er en fuldstændig absurd situation. Er du veganer? Ja. Altså, min baby skal have kød. Jamen okay, altså hvis du virkelig mener det er alvorligt, så skriver jeg her, at du skal leve vegansk. Fint. Fint? Ja, så fint. Så der er ikke noget barn, der er rigtigt eller forkert, vel? Man elsker jo det barn, man får. Mm-hmm. Og jeg tror, du kommer til at elske det barn, som Cecilie føder. Jesus, var der meget, men ikke forstår, altså. Altså, hun vil bare have mig hele tiden. Jeg skal lige forstå det her, Andreas. Det, du siger til mig, det er, at du ligger og pumper pikken direkte op i hovedet på min baby hver dag. I'm gonna do Mit hår er kraftigt. Det er så kraftigt! Jeg er lykkelig hele tiden. Jeg får at vide, at alle er stråler. Er stråler. Du har sagt, du stråler. Du har lige sagt, du stråler. Det er altså ikke godt for babyerne, at I råber sådan op. Wow, en belastende type. Jeg ved ikke, hvad hans problem er. Hvad fanden er hans problem? So amazing.